Og jeg kan godt forstå, at man ikke har lyst til at møde sådan en ude i naturen, ikke? Jeg tænker, hvordan er det lige, jeg kommer til over? Ja, jeg vil over til mine børn. Jeg er over den anden. Ej! Åh ja. Jeg videoer her. Hvor er det synd? Det gør da heller ikke meget plads. Nej, det er så synd for dig. Det er synd for dig. Det er synd for dig.